Der er travlhed på Sønderborg Havn, og det fortsætter hen over sommeren. Der går vi i gang med byggeriet af vores nye P-hus med plads til 385 biler. Det kommer til at ligge inde i skrænten herovre på den anden side. Foran kommer der til at ligge kollegielejligheder, så det bliver ikke lige så let at se herudefra som inde bagved. Og der vil være pæn plads indvendigt. Vi har jo haft kollegerne med i bedømmelsen af det her, udvalgelsen af det, så vi kan nå frem til, at vi har et eller andet, som virkelig bliver en god kombination af beboelser og det sted, hvor man parkerer sine biler. Mindesmærket for en ny nabo kommer sandsynligvis til at stå præcis, som det står nu her, men omgivelserne bliver anderledes. Her yderst med udsigt ud over vandet kommer kollegielejlighederne til at ligge, og bagtil vil vores store P-hus med plads til 385 biler komme til at ligge. Jamen her står vi så ved kasernearealet, med den store kaserne, der ligger her og kommer til at blive ved med at ligge der. Bag ved mig har vi højen, som forsvinder. Der kommer parkeringshus til at ligge, 385 pladser. Og her kommer hotellet så til at ligge. Man kan måske ikke rigtig forestille sig nu. Nu er vi endnu i kælderniveau, men i løbet af et års tid, så er vi meget højt oppe. Og bag til er man i gang med multikulturhuset. Så det bliver en virkelig, virkelig spændende område, som vi kommer til at opleve her.